Succesfuld feedbackkultur har vi kaldt den her workshop, som modsat mange af vores andre workshops, som er målrettet måske teams eller ledere, så er den her workshop målrettet dem, der sidder med det organisatoriske ansvar eller de organisatoriske overvejelser i forhold til at skabe eller styrke en feedbackkultur. Så det kunne altså være HR eller direktioner eller udviklingsorganisationer eller sådan noget i den stil, som gerne vil skabe sig et overblik over, hvad er det for nogle faktorer, der indvirker, når vi gerne vil skabe en sund og stærk, succesfuld feedbackkultur. Det er det, den her workshop handler om, så mindre tricks og værktøjer, mere modeller, forståelser, overblik over, hvad er det for nogle aktiviteter, der er i gang på nuværende tidspunkt, hvad er det for nogle, der mangler, hvor skal vi støtte op, og den vej rundt. Det er nemlig sådan, at vi kommer til at hjælpe med at afklare formålet med feedbackkulturen, da det kan give en hel masse delkonklusioner, som er vigtige i det videre arbejde. Og så hjælper vi med at til at se og selv vurdere de organisatoriske kapaciteter. Hvad foregår der lige nu? Hvad er der for nogle aktiviteter, som bakker op om den her succesfulde feedbackkultur? Og hvad er der måske for nogle aktiviteter, der arbejder lidt i modsatte retninger? Og hvordan skal vi få skabt en god fælles retning for den her feedbackkultur, kan man sige. Vi kigger også lidt på at analysere nogle nøgleroller, nogle nøglepersoner. Hvem er det super vigtigt at få med, hvis den her feedbackkultur skal rigtig komme til at fungere. Det er sådan praktisk på en måde, men det er også sådan lidt noget sidde- og tænkearbejde, noget post-it-arbejde og noget dialogarbejde. Men det kan være rigtig godt til at få skabt et afsæt og finde frem til, hvad er det for nogle interventioner, der skal køre i den her organisation, for at feedback får bedre levevilkår, kan man sige. Så det er den samtale, vi gerne vil have gang i, så man ikke sætter, nu siger jeg hovedløst, men sådan måske mindre reflekteret gang i nogle aktiviteter, i håbet om, at de vil hjælpe, men den her workshop gør os i stand til at vurdere, hvad for nogle aktiviteter tror vi næsten med rimelig stor sikkerhed vil hjælpe noget. Så det giver et oplyst grundlag at tage de videre beslutninger ud fra, og det har været gavnligt før, og er det sikkert også igen i fremtiden på et tidspunkt. Hvis du er interesseret i at høre mere om, hvordan den her workshop kører, hvordan det fungerer, hvem den er relevant for, eller om det er det, der er det rette match for jer, så kan du som altid her på siden et eller andet sted booke en introduktion og få en af os i tale, så vil vi rigtig gerne hjælpe dig til at lave et program, der passer godt, eller guide jer i den rigtige retning i forhold til jeres ønsker og mål. Så det var det hele for nu. Mange tak for i dag.